dagens bibelord kan lyde lidt barsk. Vi henter det fra Hebræerbrevet fra det 4. kapitel, fra vers 12. Her siges der, for Guds ord er levende og virksomt og skarpere end noget tveægget sværd. Det trænger igennem, så det skiller sjæl for ånd og marv for ben og er dommer over hjertets tanker og meninger. Det lyder barsk. Guds ord afslører, hvis jeg er hykler, hvis jeg er selvisk, hvis jeg er lovovertræder i moralsk forstand, selvom jeg kan være et pænt og godt borgerligt menneske. Guds ord har den egenskab, det trænger igennem. Og så vil du sige, jamen det lyder jo ikke så godt, men lad os vente om. Det lyder netop godt. For det der, at Gud åbenbarer sig i sit ord, kan jo derfor hjælpe mig til at se mig, som jeg er. Og det kan godt være, det kan gøre ondt at blive ydmyget deraf. Men det kan også bringe mig derfor, når jeg erkender det, nærmere Gud. Og gøre mig til et nyt og andet menneske. Og så husk, Guds ord sammenlignes her med et svær, men det ligner det, det ikke er, ned igennem historien. Har Guds ord haft en enorm magt, og hver gang mennesker har forsøgt at overvinde det med svær, eller at udbrede det med svær, så er det gået galt. Det kristne budskab gennem Bibelen er jo lige netop, at vores magt ligger i ordet, ikke i sværdet. Det er et paradoks. Gud blev menneske, Jesus Kristus, som er sammenlignet med ordet. Og det ord blev knust. Jesus blev korsfæstet. Han blev ramt af sværdet. Men det er alligevel ham, som ender med at vinde. Så lyt til Guds ord. Tag ved lære af det. Glæd dig over, at dette ord kan afsløre også dig og mig, fordi det kan hjælpe os til at se, hvem vi egentlig er, og hjælpe os til at blive det, som Gud ønsker, vi skal være. Og det er det ord, som peger frem til og op til Jesus, som vores Gud, vores frelser, vores præst i himlen, og det er her, Paulus, eller forfatteren af Hebræerbrevet, hvem det måtte være, har fortsat, da vi nu har en så stor ypperste præst, som er steget op igennem himlen af Jesus, Guds søn, så lad os holde fast ved den bekendelse, siger han i vers 14 i kapitlet, for vi har ikke en ypperste præst, der ikke kan have medfølelse vores skrøbeligheder, men en, der er blevet fristet i alle ting, lige som vi, dog uden synd. Lad os altså med frimodighed træde frem for nådens trone, for at vi kan få barmhjertighed og finde noget til hjælp i rette tid. Og det er lige netop Guds ords evne til at trænge ind gennem mine selviske tanker, der hjælper mig til at se det behov og træde frem for Gud, som gerne lytter til den angrende synder. Lad os bede. Far i himlen, tak for dit ord. Det ord, som afslører, som trænger igennem mit selviske skjold, som viser mig selv, hvordan jeg er, som hjælper mig til senderkendelse, og derved kan gøre mig til et nyt og andet og glad menneske, som tilgivet af dig kan se hen til Jesus og finde fred og finde hjælp til dagliglivet. Hjælp os da til i dag at gå med dig som vores frelser, at se til Jesus som vores himmelske præst. Vi beder i Jesu navn.